Kan være sig og jeg holde sammen, når vi bliver jagtet af den største bully nogensinde? Se videoen for at finde ud af det, samt abonner her på kanalen for flere videoer som denne. Vinterkollektionen er ude. Få købt en tierstribet nissehue kun i meget begrænset periode. Du kan også ønske dig en cookie hoodie eller krus, vinterhalsteklæde eller hue. Og hvis du nu venter til Black Friday, så er der en tonskold julekugle med i købet. Velkommen til Versing og Tornskjolds video. Jeg er Vers... Man kan ikke se mig, Torn. Man kan heller ikke se mig på min skærm. Jeg håber, den lander på mig, som, så det man kan... Nej, der var... Nå, okay. Og det er Torten lige ved siden af. Og om bagved, der står fire lækre burger. Vi snakker... Nå, derom! De ser lækre ud. Det gør de faktisk. 3, 2, 1, okay, Torten, jeg ser til gengæld knap så lækre ud. Tynd som en pind. Tynd som en pind? Jeg skal altså der. Jeg har aldrig nogen, som prøver at være tynd som en pind. Nej. Hvor er du henne? Åh, en donut. Der er du, men du har ikke spist alt. Okay, Tony, der spawner bare det samme igen og igen her. Nej, stop, Tony. jeg skal have det. Jeg kommer lige kun ind. Nej. Tykke Hvad kalder du mig, men? Tykke Tony. Ej, hvor er vi tykke. Vi er meget brede i det, må jeg nok sige. Ej, hvor er det fedt at være så tyk. Vi skal lige undgå ham der. Jeg er inde i bilen, han ser ingenting. Han ser ikke, han tog alting. Nej, han tog alting. Ej, jeg kan kun spectate bullying. Hvad? Nå, så kan du fortælle mig, hvor han er. Jeg kunne også lade være. Der er blevet løbet til mig! Det bliver stadig en dame. Ting. Der er tre i live. Vi skal holde os i live i 40 sekunder nu. Det burde I godt kunne gøre, ikke os? Han er lige med dig. Han har set dig. Nu kommer han efter dig, mand. Oh boy. Det er 20 sekunder nu! Nej! Nej, han fik mig! Okay, jeg håber, jeg bliver chops. Det håber jeg også. Yeah, nej! Yeah, yeah, okay, jeg tager det i mig igen. Jeg håber... Let's go! Nej! Torten, jeg gider ikke. Jeg skulle lige til at sige, jeg gider ikke bruge vejene. Hey, hvad laver du herinde, Torten? Jeg laver ikke noget! Nej! Laver det hvad laver du? Hvorfor går du ind til mig? Først væk mig en med en. Gid, vi kunne være sammen om det, Torten. Og så en to bullies. To kæmpe store tykke. Tykke Torten og tykkesinger. Let's go. Okay, tynde Torten. Let's go. Vi skal lige æde. Vi skal være tynde tykke. Tynde Torten og tykkesinger. Og så, Torten, man kan bare stå det samme sted. Og så, jamen, det er jo ikke sjovt, jo. Her er der spawner der en hel masse. Altså, jeg du skal har jo have noget varieret kost som burger og is. Du er ikke bare tage tacos og alt muligt hele tiden, jo. Nej. Hvor er den tykke henne? Han er i hvert fald i nærheden, man. Jeg stod gavs. Løb. Åh, var jeg ikke glad. Løb. Nej, men det sker hver eneste gang. Torten, hvorfor er du så dårlig til det her? Jeg ved, så dårlig. Wow. Nej. Har du købt dig ekstra chance? Nej, det har jeg ikke. Hvorfor er du så to ved siden af hinanden, som om du er en eller anden tvilling, der har dobbelt chance? Det har jeg ikke, Torten. I swear to God, jeg havde 15% chance for det. Jeg ved ikke, hvorfor. What? Jeg havde 5% chance. Jeg ved ikke, hvorfor det er mig, der bliver bullysinger igen. Ja, bullysinger, snydsinger og alt muligt, altså. Jeg kan ikke forstå, hvorfor man skal æde så meget, fordi selvom man æder sig helt fuld, så er man jo ikke så hurtig. Lad os gå med en burger. Nej! Jeg fik 3! Det er dumt, Igor. Jeg havde ikke set, du kastede burger, så jeg gik bare tilbage for at se, om jeg kunne snyde dig. Og det var bare sådan, nu kommer der en burger lige splattende i ansigtet, man. Jeg har en udfordring til dig. Det er mig, der laver en challenge nu. Nej. Du må kun spise tacos. Okay, så må du kun spise hotdogs. Hvad? Det mener du ikke? Beginning now. Er der overhovedet hotdogs? Ja, der er en hotdog hernede med mig. Oh, nej. Er du død? Ikke nu. Meget tæt okay. På. Ikke nu. Giv mig en hotdog, men! Jeg kom til at tage noget, der ikke var en hotdog. Ja. Please. Du har tabt. Bunden er tabt. Nej, hvad mener du, men? Jeg har seriøst ikke fundet nogen hotdogs endnu. Nu skal du gå hen til Bully, Torten. Du spiste en hotdog, du skal gå hen til Bully. Hvad? Jamen, jeg skal jo også spise hotdogs. Nå ja, du spiste noget andet. Kom vi enige med det sådan? Nå ja, Torten, jeg er den verdens tykkeste Assassin's Creed. Han kan ikke engang få den der kniv rundt om håndledet, fordi han er blevet så tyk. Løb! Hjælp mig! Giv mig en hotdog i en eller anden. Torten, jeg fortæller, jeg er død, Torten. Døde du? Ja, for der var ikke nogen taco nogen steder. Jeg vandt. Men du vandt kun runden, du vandt ikke challengen. Hvad mener du? Nej, det gjorde jeg så heller ikke. Du vandt ikke challengen, for du spiste noget andet. Ja, det kommer jo ske til nogle gange. Ja. Men jeg har en ny challenge til os. Ja. Okay, Torten, er du klar? Ja, til jeg er klar. Ny challenge. Ja. Du må kun spise det allerførste, du spiser. Og jeg spiser kyllingelår. Nej! Okay, jeg spiser donuts. Jeg tager donuts. Du skal ikke spise. Ej, så er der to tacos her, men jeg skulle også have tacos. Det er jo så super svært. Du, hallo, super, det er min donut. Giv mig min donut. Det er faktisk godt valg. Jeg vil hellere have haft noget andet end ved du, hvorfor det er godt valg? Jeg tror bare, det første er bedst. Ved du, hvorfor det er godt valg?
fordi der er mange af dem. Ja, der er mere end én slags donut. Glasuren bestemmer også. Nej, det gør den da i hvert fald. Du kan ikke komme ind af reglerne. Ja, jeg er død. Sumo, du er i vejen. Jeg tror, det er Sumo redder mig. Hvem er ham? Der er en eller anden bananfyr. Oh boy. Ikke bliver dræbt. Oh boy. Jeg er stiv som et bræt. Jeg tror, du er. Jeg står bag i skorstenen, han har intet set. Jeg tror, du er en bombe. Jeg synes ikke, den tager. Hvad mener du? Jeg synes ikke. Bare fordi det ender på glasuren, og du er døde. Og pink donuts. Jamen. Altså, hallo? Ja, okay, Torden. Ja. Vi kan ikke lave samme challenge her. Det kan vi da godt. Jeg tager dit blå stykke slik. Jamen, så har du bare spist det hele mæt, mand. Jeg tror, mit slik var sådan en farve. Jeg kunne ikke se det, Torden. Altså, jeg var farvelig. Hallo, du må kun tage én farve slik, ikke også? Der er kun to og stå i live. Er det kun at stå i live? Der er 40 sekunder tilbage, og der er kun også. Please, lad mig blive mindre. Han tog mig ikke. Yes. Kan ikke se dig derhenne? Jeg kan ikke se mig. Det er så godt. Nu går han efter dig. Nej. Jeg bliver liggende her. Jeg finder mig. Nej. Han fandt mig. Jeg ligger nede under en plade, og så finder han mig. Jeg vandt. Torden, lad være med at spise noget. Vi skal gemme os herovre. Okay, så no eating challenge. Den er med på. Jeg ved, hvor vi skal, vi kan gemme os. Vi skal lige ind i supermarkedet her. Ja. Nej! Okay, jeg løb lige ind i nogle hånd. Vær lige sikker på, at du ikke æder noget, ikke også? Bum! Hvorfor har du den der mission, der går, så du stikker bagdelen ud af, jo? Nej, jeg kan ikke se, at min bagdel stikker ud hos mig. Løber du? Ja. Du er en bully, Torden. Du skal hellere have min animation. Jeg er stiv som en brat, jo. Ja, det er du. Og det er faktisk rigtig godt, det her, Torden, fordi vi bliver skubbet af det der. Nu ligger det ovenpå os. Han opdager det aldrig. Jeg står her, Torden, bag det her. What? Det lægger han aldrig mærke til. Gå væk, banan! Oh. Nej! Nej! Torden, han havde lige fået en scanning. Jeg overlevede mest. Det er derfor. Nej, det er fuldstændig tur. Jeg overlevede mest. At overleve er binært. Enten gør man det, eller så gør man ikke. Der er ikke noget med at overleve mest. Nå, vil du vide en ting? Du døde. Okay, færdig slut. Det gør også! Go. Hvad gør vi? No eating challenge igen. No eating. Og den her gang må du ikke bare gemme dig derude. Jo. Han har set mig. Døde. Han har set mig. Han kommer løbende lige herhen og smadrer mig ihjel, altså. Jeg har gemt mig. Nej, den tykker banan har... Den tykker banan afslører sig sammen! Nej, jeg er død. Det mener du ikke. Hvorfor? Den tykker banan sætter sig hen i væggen hos os, stikker ud af halvdelen af væggen og tænker, this is fine. Lige slå mig ihjel. Han er lige derovre, men. Ja, do it. Du skal gøre det. Ja. What? Jeg tror han var fan, Torden. Han er min trøje på. Han er verdens største fan. Prøv lige at se ham. Torden, jeg tror, det er den første runde, hvor vi faktisk begge to døde. Ja. Relativt tidligt. Ja, det var ret i. Du ved, hvem der døde først, det gør du. No eating challenge is a pretty hard. Det bliver Torden. Ja, man. Let's go. Tykke Torden, tykke Torden, tykke Torden. Okay, det er første gang, hvor jeg går ud og tager det der. Jeg kan lugte dig. Puha! Kom her. Kom her! Hvor irriterende fan, der følger efter mig! Det er så irriterende, kom fordi selvfølgelig, du kan komme efter ham! Hvor igen? Kom her. Kom her. Du skal dø. Hvorfor skal han hele tiden lukke? Jeg kan ikke gemme mig, når det er. Han hele tiden viser det. Jeg kan ikke juke dig, når det er. Han hele tiden fortæller. Åh, hvad skal jeg høre? Nærmest? Kom her, følg efter mig. Han afslører mig! Han afslører mig hele tiden, mand! Ned med dig, man. Det var tæt på. Hvad mener du med tæt på? Nej, ud af mit hus. Det var mit hus, det der. Dit hus? Mener du, det var herovre? Okay. Nej, du skal ikke have min chokolade. Stop. Jeg er ikke henne i chokolade. Hvad? Du siger kun det der, fordi du har et eller andet sted der i nærheden. Nej, Torden. Det er mit prinsessetårn. Jeg var lige ved at bruge mit hår ud. Torden, jeg prøvede at bruge mit hår ud, så jeg kunne kaste ud, når der kom en prins og sagde, værsinger, kaste de flotte, smukke hår ud. Det var det eneste, jeg kiggede efter her i livet. Jeg smadrede det her så meget godt. Jeg ved ikke, hvor folk er henne. Okay. Torden, jeg er oppe i et andet tårn. Er du oppe i det andet tårn? Jeg er i et borgtårn. Ej, jeg er i borgen, Torden. For jeg er kongen. Du ved ikke, du der. Der røg tårnet. What a kast, man. Jeg vil gerne bestille en cheeseburger uden rå løg, tak. Og hvis der er en eller anden form for sinup i... Undskyld mig, hvornår har du været en cheeseburger med rå løg? Folk plejer at putte burger i løg. Hvis du bestiller hvad burger... siger du? Okay, Torden, vi må godt spise, men det er body challenge igen. Ej, hvad? Okay. Vi bestemmer hver især hver 10. sekund, hvor vi skal hen. Så vi skal lige spise, og så...
spise op, og så mødes vi lige. Okay, ja, ja, ja. Okay. Hvor skal vi ind? Okay. Du bestemmer. Okay. Dig først. Kom nu, vind! Okay, ja, jeg bestemmer, indtil den står på 100 sekunder. Ja. Så er det dig, der bestemmer. Ja, ja, ja. Okay, så er det dig, så bestemmer nu. Min tur. Okay. Du er bare direkte imod. Det gør det, hvad blev? Gør du det? Du er på vej hen til ham. Nej, nej, nej. Du bestemmer ved 90. Du bestemmer ved 90. Ja, ja, ja. Ej, løb den anden vej. Løb den anden vej. Og det er challenge igen, Torten. Skynd dig hen og æde. Okay, vi skal æde. Vi skal stå i spawn, indtil den står 110. Er det fordi, jeg er bange for, at jeg fører os et eller andet mærkeligt sted hen? Du bestemmer. Okay, go. Hvor du hen? Hvor du hen? Hvor du hen? Kom nu, man. Body, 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 body. Kom nu, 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 kom nu. Okay, 20 sekunder, ikke 10 sekunder. Okay, det er med på. Så er det ikke langt. Hun har set os. Din tur, din tur. Okay, ja, ja. Jeg ved godt, det er min tur. Skal bare følge med. Skal bare følge med, Torne. Skal bare følge med. Ud af døren, ud af døren. Når vi kommer ind. Nå, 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 nå. Om bag bilen her. Jeg vil prøve. Og så gemmer vi. Hvad, jeg skal lige. Og man kan gemme sig ind i bilen. Ind i bilen. Ja, står i bilen. Det er ingenting. Det er dig. Det er mig. Det er dig. Det er mig. Løb! Kom med den her vej. Kom nu. Så hop dig over grejværket. Kom nu. Kom nu herop. Jeg skulle bare... Kom nu herop, man. Herop. Hallo, du skal ikke fejle. Kom nu. Kom nu. Jeg skal ikke hoppe derop, Tom. Kom nu, man. Jeg skal hoppe derop. Kom nu. Åh, sådan der. Jeg har hop. Jeg er klar. Herop. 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 Kom med. Kom med. Nej. Jeg kan ikke komme med. Torden. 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 Hvorfor skal vi derhen til ham? No, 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 no. Vi kunne være klar på det challenge, men du insisterede på, at vi skulle føle. Har du ikke set timeren, man? Nej. Wow, jeg rip mig, man. Torden har lavet sig om til en trækasse. Men det hjælper ikke en dyt, fordi det er mig, der er bully. Så jeg ved godt, at han har lavet sig om til trækassen. Men hey, husk lige at like den her video, hvis det er, du godt kunne tænke dig, at vi laver en eat or die challenge, hvor vi gemmer os som ting, objekter, for eksempel en trækasse eller vildt. Tordenspejl, hvor vi ligner skraldespand eller sådan noget. Og så og lave en video med det. Åh, der er mange herovre. Åh, der er mange herovre. Åh, ja, det er Torden, jeg kan se, der løber lige der. Nej. Boom. Smack. Jeg vide, om den her trækasse hører til. Kom her! Hvorfor bliver jeg skubbet væk? Du må ikke trække mig! Hjælp mig! Åh, hvor er det godt, man. Okay, Torden. Så du nu er blevet chop, og du har et eller andet objekt. Ja, du skal virkelig glæde dig. Jeg kunne nemlig ikke finde dig før. Jeg kunne ikke finde dig før, og du var ikke... Du var ikke. Du er ikke en kæmpe kasse. Nej, men tæt på. Det ligner noget, mig og mine forfædre, vi redde på i 1000 mil avis. Hvad mener du? Sten? Ja, vi redde på sten. Kom nu, man. Please, du må ikke kaste på sten, Tony. Så kommer der bare sådan en sten. Hvad er der? Ej, prøv at overveje, hvis der er en kæmpe burgerskin. Åh, det går vildt. Hvor er du henne? Du skal ikke snyde. Jeg snyder ikke, Torden. Jeg er ikke henne i chokoladevandfaldet. Du snyder altid. Det er du. Det er ikke dig. Hvor? Så har du bare kortet en anden en ud. Jeg er ikke. Vi ses. Jeg var den ene. Jeg kan se dit name tag. Hvad? Jamen, Torden, der er en tilbage i live. Og den overklæder. Sådan. Godt arbejde. Se en vinder. Yes. Tusind tak, fordi I så meget. Hvis I ikke må gå glip af fremtidige videoer, så husk at subscribe. Og så ses vi i næste video, ikke også? Ja. Hej. Hej.